Det første sæt, jeg har købt i deres Black Week udsalg, nogle animal printed tights, og dem har jeg købt i sådan en mørkegrøn farve. Jeg har ikke nogen i dyremærket, altså animal printed, i forvejen, så det her det er min første. De minder lidt om camo bukserne. Også ja, generelt i stoffets materiale og en lille smule i den måde buksen er detaljeret på. Ikke helt samme print, noget der hænder af, men ja, de er i hvert fald rigtig behagelige herpå. De minder som sagt rigtig meget om camo bukserne. Så hvis I er fan af dem i forvejen, så vil I helt sikkert også kunne lide de her bukser. Jeg bruger størrelse small i både deres bukser og deres overdele. Den sports-BH, jeg har på til, er en sports-BH, I nok sikkert kan genkende fra min tidligere haul, Gymshark haul. Er præcis den samme sports-BH, som jeg havde på i den tidligere video. bare en anden farve, og ja, jeg var så glad for den, jeg havde i forvejen, og der var halv pris at spare, så i stedet for at give 500 kroner, så skulle jeg kun af med 250 kroner. Jeg synes, den sidder rigtig godt, jeg er helt vild med den detalje om ved ryggen, og ja. Den sidder bare som den skal. Jeg kan godt lide, den går højt op i halsen og rammer min skulder rigtig flot ind ved at fremhæve den, da den går højt op i halsen og skærmer et stykke af, før skulderen kommer. Og det synes jeg klæder skulderen rigtig godt. Så det kan jeg rigtig godt lide. Den har indbygget pads, der går ind og støtter lidt og giver lidt en lille smule volumen. Lad os hoppe videre til det næste sæt. De bukser, jeg har på der, er nogle grå tights. Deres linje Vital. De sidder bare så godt. Der er sådan en helt vildt fed detalje, som jeg ikke synes, nogen af deres andre bukser har på samme måde. Det er som om, at det print, der er en masse bitte små sådan prikker i stoffet, der hvor skyggerne skal indgå. Og det vil sige, at de prikker, der er omkring numsen bagpå, de reflekterer bare skide godt. Altså, hvis man ikke har en særlig stor booty i forvejen, så vil man helt sikkert have en fornemmelse af, at man har en lidt større numse, når man får de her bukser på. Ja, det er som om, at bootyen kommer bare lige til at sætte helt fantastisk. Det er, ja, det er helt sikkert nogle bukser, jeg kan befale. Det er nok ikke det sidste par i den linje, jeg kommer til at købe. Der er ikke på noget tidspunkt, hvor man føler, at de her bukser her, det glider ned. Men det er jo en generel ting for Gymshark. Jeg har ikke nogen bukser, jeg har i hvert fald ikke været ude for, at der er nogle af deres bukser, der er glider ned under min træning. Det er også en af de grunde til, at Gymshark for mig bare altid er et sikkert valg. Jeg synes, I skulle prøve dem, hvis I godt kunne tænke jer et par bukser, der bare sidder perfekt. Den crop top, jeg har på til mine Vital bukser, skiller sig en lille smule ud fra de andre langærmede crop top, jeg har derfra. Der er nemlig sådan et hul om på ryggen. Ja, enten så kan man se, at du bare ryg, eller også så kan man simpelthen se din sports-BH indenunder. Og det er jeg faktisk ret vild med. Jeg troede ikke, jeg kunne lide det, men jeg synes faktisk, det tager sig rigtig godt ud. Det ser ret godt ud, når det er, at man har den på. Den skiller sig også en lille smule ud på, at den går en smule længere ned her mod tightsen, i stedet for at stoppe sådan lige under brystet.
nogle af de tidligere langærmede crop top, de var lige korte nok. Nogle gange ind under mine træninger var det sådan, at jeg nærmest skulle gå lige og rive lidt ned, fordi jeg synes, den gled lidt op. Og det gør den her slet ikke. Den sidder, fordi den netop har det ekstra stof, vi har kunne give af. Så det er som om, den kommer ned lige og sætter lidt bedre. Og ja, det synes jeg kun er godt, at de ligesom har været opmærksom på det og har ændret det. Ja, så har vi vist været igennem mine to sæt tøj. Og det var i hvert fald det, jeg fik købt på min Black Week Day. Jeg er rigtig glad for mit køb. Jeg sparede utrolig mange penge. Det var også noget af det, der gjorde, at jeg simpelthen ikke kunne lade være. Jeg har lige brugt en masse penge på at købe julegaver. Så man kunne sige, også lige at skulle købe en ekstra julegave til mig selv, var måske ikke lige det, jeg havde planlagt. Men ja, jeg kunne simpelthen ikke lade være. Jeg er skyldig. Jeg har i hvert fald sparet mere end det, jeg gav for tøjet. Og det kan man jo sige, det er et rigtig godt tilbud. Så jeg føler, at jeg har fået meget for pengene. Ja, jeg håber, I kunne lide at se med på den her video her. Ja, jeg er simpelthen så beæret over, at I har taget så godt imod min første Gymshark haul. Og ja, jeg tænkte, at det ser ud til, at I godt kan lide de her videoer her. Så hvorfor ikke lave et mere? Og her kom det så. Jeg håber, at I vil give videoen et like. Jeg håber, I vil subscribe til mig, hvis I gerne vil følge med på mit liv. Slå den der ringeklokke til, så I får alle notifikationerne om, hvornår jeg lægger videoer ud. Følg mig lige på Instagram. Det kunne være mega nice. Men ellers kan I have det rigtig godt, til vi ses igen. Hej hej!